Hej så folkens, så er jeg tilbage. Jeg skulle lige hjælpe min mor med nogle ting. Så men jeg tror vi snakker om det der med min YouTube og sådan noget. Og det er det der med at jeg vil ærligt talt ikke så op på grund af det der med at den der trang til at optage og sådan noget og gøre ting, den kommer og går. Hister her, fordi grunden til at jeg ikke ligesom lægger video op, det er nok det der med at jeg ikke rigtig føler for at jeg har så stor en lyst til at gøre det. Og det er jo det er jo bare ikke fedt for nogen. Så men igen, jeg vil ikke stoppe i den der tanke om at hvis jeg får lyst til at optage igen, så er den væk. Altså, eller hvis den kommer tilbage, så er muligheden, den er der ikke, fordi jeg har stoppet min YouTube-kanal eller sådan noget. Så indtil videre, så bliver den kørende, og så kan vi altid begynde at diskutere omkring, hvordan det pander sig ud senere. Fordi det går også så fedt på et tidspunkt, når jeg engang fik købt mig en bil og forladet nogle bilblogs og sådan noget. Og lave lidt vlogs fra real life og alt det der. Og det er også, jeg skal have lavet den setup video, jeg har sådan set fået ryddet op og forstillet det hele pænt andet, for det er egentlig bare at komme i gang. Men nu skal jeg så også lige have fundet ud af, hvordan jeg får redigeret den her video sammen, for jeg har ikke lyst til at smide den her op i en todelers igen. Det der med redigering, det er ikke noget jeg tit gør, det er mere sådan noget med, at jeg laver en video og så får den renderet og smidt den op. Så det er altid sådan noget, ved mig, det er altid sådan en one shot deal. Men jeg må hive fat i Movie Maker og få det sat sammen på den måde, så ellers bare komme i gang. Fordi igen, jeg har ikke Camtasia med, så redigering er ikke så stor en ting, jeg lige kan gøre. Men det kunne være dejligt, hvis jeg kunne. Det er en feature, jeg godt ville have haft i min release, at man kunne købe sig et optageprogram ved siden af, eller man fik et optageprogram. Okay, det er måske også meget bedre med et helt optageprogram. Men det er jo et enormt optageprogram, fordi det er jo ikke, det bringer så mange features, og der har så mange indstillinger og sådan noget, at ja, det giver så mange muligheder, det giver en stor frihed, når man optager. Så det er jo, ja. Ja, det ting jeg sagde. Og nu kan vi begynde at høre stopperne i. Jeg prøvede også sådan for sjov for at se, om man kunne få noget halm ud af det her. Fordi i teorien så, når du høster en mark som en opgave, så kan du altid se, at snitteren den er sat til på majtaskeren, så der kommer ikke noget halm ud af det. Men det kunne være fedt at haft muligheden for, at man kunne lade halmen ligge, og så selv kommer samle det op. Men jeg har prøvet, at det forsvinder lige så snart, at du er færdig med at høste. Så pointen den er der sådan set ikke i, at du skal til at lægge fine halmbaner og sådan noget, så det lige tager samlet op. Men det kunne have været en fed mulighed, hvis du så kunne have, du ved, taget lidt dyk i hvor mange penge du får ud af det her, så kunne køre op og hente halmen bagefter. Men what the hell, det er ikke det store, det betyder jo ikke det vilde. Det er lidt svært, når man har et 35 fod skærbord og skulle sidde og kigge indenfra. Men heldigvis så er det da sådan lidt let. Men I kan godt se, det er, ja, det er ikke det nemmeste det her. Ah, så længe du kan se spidsen ude på tanden ude på siden, så er det sgu fint nok. Så længe du har syn over den, og du har en idé om, hvor den kører i forhold til kornet, så er det sgu fint. Så har du ligesom en idé om, hvor du skal køre hen. Men vi skal i hvert fald spare nogle penge sammen, for jeg kunne godt tænke mig at få opgraderet noget maskineri. Jeg kunne godt tænke mig at få en traktor mere. Og nu er det så lidt træls, fordi nu skal vi begynde at køre den anden vej, og der er det sådan lidt svært at se tanden, når computeren den er der. I kan godt se, nu kan man slet ikke se tanden. Så det kan godt være, det er lettere at køre herude. Det kan godt se, at man misser en del. Der kommer en del overlap. Ja, jeg er ikke det fedeste. Men så vidt jeg har forstået på det her, så skal man ikke gøde de der olierediger. Det ville i hvert fald ikke give så stor mening, at først skulle gøde olierediggeren, og så have dem ned. Fordi man har jo de der tre vækststadier der, som du skal gøde hver gang, der er kommet en ny vækststadie.
Så jeg tænker, det er ikke det fedeste at skulle gøre. Så jeg tænker ikke, det er noget, man skal. Jeg tror bare, man skal lade dem vokse, og så når de er færdige, så bare i jorden med dem. Og om man gør det med en plov, eller om man gør det med en hav, det er vel lidt fedt. Jeg tror i virkeligheden, der tror jeg mere, man pløjer dem i, end man haver dem. I det, at nej, så skal du selvfølgelig gøre det med en meget dyb hav, en stuphav eller et eller andet. En tallerkenhav, ved jeg, så skal det være en stor en. Jeg ved i hvert fald, den jeg kørte med der, hvor jeg arbejdede før, det var i hvert fald ikke sådan, at den kunne smide olierædgeren så langt ned. Den havde da i forvejen problemer med at skulle tage rapsen. Jeg tror, da jeg kørte over rapsen 3-4 gange med den, før det var, at der var sådan nogenlunde systematik i den. Men det er så også det, når du har hav en gang lige efter, at der er blevet høstet, så går der kun en uge eller sådan noget, så er marken helt grøn igen af spildkorn. Og så er det, der skal til at sprøjtes. Eller, der skal sprøjtes, når du har sået. Så begynder du at sprøjte mod spildkorn. Så er det ligesom dør. Men jeg håber lidt på den der læreplads i morgen. Jeg ved så også, at jeg er ikke den eneste, der skal samtale dernede, så jeg skal nok ikke regne med at få et svar lige med det samme. Men jeg håber sådan lidt på det der med at kunne få den læreplads, så jeg kan komme videre i systemet og melde mig ind på en ny uddannelse. Så jeg er lidt nervøs, men jeg håber selvfølgelig. Det er med at holde optimismen op. Men det er egentlig også, det er hurtigt, at jeg har hoppet fra den der idé med farming, fordi, eller nu laver vi lige et spark, det er ikke uddannelse, jeg snakker om, med det selve spillet. Fordi jeg fik jo spillet der sådan 2 dage efter alle andre, og alle andre fik det jo tirsdag eller mandag nat, natten til tirsdag, og jeg fik det så først om torsdagen, og spillede det jo som død og helvede i et par dage. Og så røg jeg sådan lidt fra det der farming igen. Ikke fordi det ikke er fedt, fordi det er mega sjovt spil, og jeg har også fået startet et game op ved siden af, hvor jeg sådan ligesom chiller i og spiller lidt jet og sådan noget. Men jeg tror, det der med, at når jeg har lyst til at spille farming, så er det bare med at få smidt nogle optagelser igennem, for jeg tror alt talt, at det der, hvis jeg gemmer, hvis jeg optager en episode, og så føler, okay, nu har jeg optaget, nu kan jeg sætte mig til at spille udenfor, så tror jeg, det er bedre bare, lige så snart jeg har lyst til farming, så bare jog gang i optageprogrammet, og så bare optage nogle episoder, imens jeg har tid. Jeg har selvfølgelig ikke plads til uendelige episoder på min harddisk, men så længe jeg har lysten, så er det bare med at komme i gang med at optage. Fordi om jeg optager eller om jeg ikke gør, det eneste forskel, det er, om jeg snakker, mens jeg spiller eller ej. Det kan også være fedt at få lavet en multiplayer let's play, men jeg skal lige have eventuelt fat i Kenneth eller Fletcher eller en eller anden. Det kunne være fedt at spørge Fletcher, vi kunne lave et eller andet, hvis han havde tid og lyst og mod og alt det der. Eller i hvert fald bare få optaget et par episoder og få set dem, hvordan det pander ud. Det var sjovt nok lige at få hørt ham, mens at mods ikke er det vilde, man behøver. Jeg vil i hvert fald ikke søge sponsorat om en server, fordi så meget optager jeg heller ikke farming lige pt. Og når det står skidt nok til med, at jeg ikke får lagt singleplayer let's play episoder op, altså at skulle have en server og skulle lave reklamer og alt det der, det kommer bare ikke til at pande ud, som det skulle gøre. Så det er sådan lidt det. Det er sådan lige en idé, man skal overveje. Kommer jeg til at spille det her nok? Eller optage det her nok? Til at at det kan betale sig. Jeg tænker i starten, det er ikke livsnødvendighed lige pt. I hvert fald at få opgraderet vores majtasker. Det kan godt vente lidt. Jeg tror, det er mere vigtigt at få pensioneret en af de der traktorer, vi har til at stå derhjemme, men hollænderen kunne faktisk godt tænke mig at beholde, fordi nu vi har 2 case, og den er gammel. Så er det mere at få pensioneret den gamle, og så få købt sig en eller anden traktor, man kan smide en frontlæsser på. Eller eventuelt bare sætte en frontlæsser på New Hollander eller noget andet. Fordi jeg synes, jeg har været så hurtig i min gennem til at få smidt den af helvede til bare få den solgt, og så få købt mig en bitte frontlæsser traktor, enten den der Valtra N-serie, eller en Fendt 300, eller en Massey Ferguson, et eller andet. Jeg har altid været så hurtig til bare at få smidt de traktorer væk, jeg havde, og så bare få købt noget nyt.
Det synes jeg altid lidt, det er noget spild, for jeg kunne lige så godt bare køre med de maskiner, jeg har. Så store marker eller har vi heller. Og det er aldrig det, jeg fokuserer på, når jeg starter et game op, det er at få købt nogle større marker eller. Jeg vil meget hellere opgradere mit udstyr, og så derefter købe nogle marker eller. Men jeg synes altid, når man kommer til det der med marker eller, så er der aldrig noget, jeg gør det store i. Det er aldrig noget, jeg sådan køber, bare så tænker, så køb vi det. Fordi jo mere du arbejder på en mark her, jo lavere bliver salgsprisen på den. Så jo flere gange du har udført opgaver på den, jo billigere bliver den for dig at købe i sidste ende. Så jeg tror bare, det er mere for smidt nogle timer i at få kørt noget maskinstationsarbejde her på en eller anden måde. Jeg tror, at det er lidt vigtigt. Jeg må godt nok altid tale om sådan, som det kører lige nu, så tror jeg sgu ikke, vi når for at have juleredikken i den her episode. Men jeg tænker, det er noget, jeg gør selv. Jeg gider ikke rigtig at sætte en higher worker til det, fordi nu... der skal også være noget indhold i min episode. Det skal ikke være sådan, at jeg kun sætter higher workers til alt. Jeg købte lige Valtra Intagen i går og så, at den kan få sådan op til 180 heste. Eller 185 heste. Og så tænkte jeg, kan jeg vide om det ikke er det samme som Puma 81 den har her i? Det må det jo næsten være, fordi 81 står for, at den har 180 heste. Give or take. Selvfølgelig er det lidt for motor, du vælger til den, men standard Puma'en her i, 180'eren, den har 225 heste. Og den koster 190.000. Så der går lidt tid, før vi kan købe den endnu, fordi indtil videre, der har vi... Ja, nu kan jeg selvfølgelig ikke se det her, men vi har nok 50.000 eller sådan noget. Vi har ikke alverden at rykke med. Jeg tror, vi har 57.000. Så vi kan ikke begynde sådan at overveje at skulle købe større maskineri nu. Vi kan ikke købe os en større såmaskine, for der skal vi bruge en større traktor. Og jeg prøvede også lige at køre lidt træ i mit offscreen let's play, eller mit offscreen gem. Og det er... Træflis giver ikke så forfærdeligt meget, som jeg havde håbet på, hvis jeg må være ærlig. Jeg vil sige, jeg tror, jeg brugte flere penge på at lege udstyr til det, end jeg brugte, eller end jeg tjente ind. Fordi nu kan man sige, nu er der i mindste kommet den der bukserede flishugger, der du bare sætter, og så skal du bare lige starte den motor der, den skal sådan ikke være koblet til en traktor. Den skal sådan set bare, den starter du bare ved siden af. Men nu synes jeg så, det er fedt, du behøver ikke at eje det vilde, du skal have en motorsav, og du skal have en flishugger, og du skal have en vogn. Det er sådan set det. Fordi du kan bære træet med hænderne, så er det bare et spørgsmål om at skære dem i små nok stykker. Og så bare få dem hugget i små stykker. Og så ellers bare køre den ind på forbrændingen. Så det største bekymring du har, det er sådan set, hvor skal jeg finde træerne hen? Men det er selvfølgelig noget, vi skal bevæge os ind i. Og vi skal også op og have fat i nogle grise på et tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om, hvornår. Det er med at finde timing. Den rette timing, det gør altså en del i det her spil. Det er ikke bare sådan noget med, at vi jager ud, så køber en gang gris. Og så bare håber på det bedste. Sådan er det ikke. Jeg vil godt være lidt forberedt, inden jeg gør det. Han nok korn, og han nok penge, han nok tid. Han nok halm. Og ellers så kan man købe nogle grise, så bare købe grisefoder. Men jeg skal stadig bruge noget halm. Det kan man sige, det er let, når jeg kan få fat i. Det er bare at tage en høst og sådan. Så bare lege en ballepresser. Kører lortet op. Men jeg tror, hvis vi skal have noget, så skal vi nok have... Minibig baller. Jeg synes bare lidt, at det er lidt nemmere at håndtere på en eller anden måde. Nå, men det blev lidt nok i den her episode. Jeg tror bare, vi høster det her, når vi er færdige med det. Så skal vi altid se på, om vi lige vil tage en lille bitte mark og gøre et eller andet ved. Bare for lige at tjene en ekstra skilling, lige at udfylde tiden lidt bedre. Og så kan vi altid få høste olieredd, eller have olieredd igen ned og høste dem i næste episode. Fordi så kan vi også, jeg vil gerne gøre det offscreen, men til dem, der ikke rigtig ved, hvordan olieredder fungerer og sådan noget her i. Altså, nu kan man sige, nu har jeg nok forklaret det en million gange efterhånden, så det er nok ikke så svært, og mange har nok også luret for dusen. Og eventuelt læst sig til, hvad der skal ske ind på de der tutorials der på farmings egne. Men ja, det er bare et spørgsmål om, at
lige at gå ind og læse dem, fordi der er mange, jeg har lagt mærke til inden for de der farming forums og sådan noget på Facebook, der er mange, der sådan spørger, hvad gør det, og hvad gør det, og hvordan gør jeg det, og sådan noget. Og der tror jeg bare, det er et spørgsmål om, folk de måske er blevet lidt doven. Enten så er det, altså en ting, det er ikke at kunne forstå engelsk. Og det er selvfølgelig også i orden. Det klander jeg sgu ikke nogen for. Men jeg tror også, på nogle punkter, så er det også dovenskab. Fordi mange de går sådan, i stedet for bare at gå ind og lige tjekke og så eventuelt prøve at tyde sig sådan lidt frem til, hvordan man gør det. Jamen så, så springer de bare direkte ud og spørger hinanden. Og det er som regel ind på et forum, det foregår. Nogen gør det nok derfor, at de har spurgt en ven, der måske ved det. Og så er det folk, de bliver irriteret. Ikke? På en eller anden måde kan jeg også godt forstå det, på en anden måde tænker jeg også, ah, rul nu. Vi er vel for at hjælpe hinanden. Det er vel det forum her, det er til, ikke kun for at dele billeder og sådan noget. Så der er mange, der bliver sure på det der. Jeg ser både det for og imod siden. Jeg må altid sige, at jeg er sgu sådan lidt ligeglad. Jeg kan også godt få på at skrive hjælp, hvis der. Men hvis der så er en, der spørger, og så han får et svar, og så er der en lige nedenunder, der spørger igen, så... Så må man godt lige stramme bæltet lidt. Lige komme i kamp. Fordi så er det, vi bliver sure på hinanden. Og det går ikke. Det er jo ikke. Man har fået vendt sin døgn, jeg kan presse mig, eller skal jeg pulle en døgn? Det er ikke det fedeste. Jeg vælger altid det der med at sætte en alarm til klokken 6, og så lige pludselig så, bum. Jamen så står vi da bare op klokken 2 i stedet for. Jeg står op klokken 2, og det var, eller 10 minutter i 2. Og så føler jeg bare, at det er det, der spolerer. Men det er både rundt mit eget problem. Det er mig selv i sidste ende, der ødelægger det. Nu kan man sige, nu får jeg sådan en chance for at rette op på det i morgen. I morgen skal jeg stå op ved 7-tiden og køre min mor i skole, fordi hvis jeg skal låne bilen, så skal jeg jo ligesom også kunne køre hende i skole, fordi så skal jeg jo til samtale der klokken 1, og så hente hende efter arbejde. Det har sin pris, hvis jeg vil låne en bil. Men nu håber jeg lidt på den lapplads. Det kunne være fedt. Det kunne være dejligt. Også når jeg kender personalet, og både i forretning og på lager og lige på værksted. Det kunne være dejligt. Man kan sige, det er ligesom ikke fremmed for mig. Jeg ved, hvor alting er. Jeg ved, hvor alting det foregår. Nu er det bare et spørgsmål om held. Og vi er jo snart ved at være nået til et punkt, hvor den bare siger, så er vi done. Misset en plet. Jeg kan også huske overveje at sætte musik på i Let's Play, men I don't know. Jeg kan ikke rigtig få taget mig sammen til det. Det er også svært. Altså, I skulle bare vide, have det hårdt. Jeg begyndte at spille en del Forza igen. Jeg havde også lige sådan en downtime fra. Jeg havde lige en periode, hvor jeg sådan ikke rigtig magtede at spille noget. Men så begyndte jeg at spille Forza igen, og jeg forvildede mig ud og gør det mig ret. Og det er kraftedeme svært. Holy shit, man. Hvis du synes, at terrænløb i Forza Horizon 3, det er svært på en controller eller på et tastatur, prøv på et ret. Så er du så screwed. Jeg har aldrig i mit liv spillet med så mange rewinds, som jeg gør lige nu. Altså det er sådan, at hvis jeg tager et sving, og det går godt, så tænker jeg, yes. Så når jeg til næste sving, og så overstyrer jeg, så kan jeg ikke få den rettet op igen, og så bliver jeg nødt til at rewind. Og det tror jeg gør sådan gerne 6-7 gange per løb. Eller per sving næsten. Altså det er ulideligt træls at køre med. Men jeg tænker, det giver en udfordring på en helt anden måde. Jeg fik også lige købt en Tesla i går, den er egentlig meget sjov at køre rundt i. Jeg var lidt træls det der med et automatik, jeg kan godt lide at bruge paddle shifters. Pedal skifter jo. Det kunne have været sjovere, hvis den... Nej, man! Igen, det er en Tesla. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle forvente. Hvis det bare første gear, og så bare op til 1800 omdrejninger. Eller 18.000 omdrejninger. Nej. Den trækker fuck godt. Den kører pisse stærkt.
Jeg tror også, at jeg har opgraderet motoren til at yde 119 kW mere, end den gjorde før. Det er noget, der er dumt i Forza. Du kan vælge mellem, hvad du vil have, om du vil have metrisk system, altså så det tæller i meter og kilometer i timen og alt det der. Men så yder den hestene om til kilo, eller omregner den hestene om til kilowatt, fordi USA tror åbenbart, at os i Europa, vi måler hestekræfter i kilowatt. Så du har ikke muligheden for at vælge, om du vil have det sådan, den viser kilometer i timen, og hvor mange kilometer der er til din mål. Og så at du måler motorydelsen ud i hestekræfter. Det kan du ikke få. Du skal vælge imellem, vil du have hestekræfter, og så se det hele i miles og yards og miles per hour og alt det der. Det er så dumt. Så du kan vælge, men du kan ikke få begge dele. Du kan få det ene, men du kan ikke få det andet. Bare dejligt. Fedt. Så kan du gå og nyde det. Det er sådan noget, du kan have resten over. I don't really know. Jeg synes, det er irriterende. Jeg vil gerne have haft begge dele. Hvor tror jeg, vi... Ja, hvad er vi? Anden sidste række eller sådan noget? Det har vi så også brugt en halv time på der. Jeg også indrømme, at mit værelse er ved at blive lidt rodet igen. Jeg har en flaske hvidøl til at stå. Ikke altså, den er drukket, men flasken. Og en colaflaske og nogle glas og en kaffekop. Og en halv 2 liters Himbalite, det vil sige en liter Himbalite. Og en eller anden klar sodavand, sådan noget hippie cola. Det smager fucker godt. Klar cola hedder det. Det smager af cola og så med en undertone, meget stærk undertone af Faxe Kondi. Det er røvgodt. Mega sødt. Det skal vi prøve at smage, hvis I kan optrævle det. Jeg fandt det i brusen. Klar cola hedder det. Sådan en glasflaske, og så er der sådan en regnbue på. Det smager røvgodt. Jeg ved ikke, at det lyder lidt underligt, men det er mega godt. Du burde smage det, hvis I lige får chancen. Prøv det. Det er faktisk utroligt, der er ikke nogen, der har spurgt ind til, hvornår det facecam det kommer på igen. Og det er jeg egentlig meget tilfreds med. Fordi så betyder det bare, at mit grimme ansigt det kan forblive af skærmen. Det er ikke rart nok. Fordi jeg har altid haft den der idé om, at hvis jeg skulle optage, så skulle jeg altid lige have været i bad eller andet, lige at få, jeg ved, haft håret under kontrol, fordi dag, der har jeg bare stået op og så bare fået noget morgenmad, og så lige gået en tur med hunden og tømt opvask og sådan noget. Så jeg bare sat mig ind til computeren. Jeg har ikke været i bad eller noget som helst endnu. Og så mit hår, det ligner bare noget, der er løgn. Bare det, jeg kan ikke stille mig op på skærmen og så lige noget, der er løgn. Det kan jeg ikke komme selv til. Og så er vi done. Ja! Og 24.8. Så vi er på 91.000 nu. Det gik godt. Og vi er indtil videre faktisk optaget 40 minutter. Næsten. 35 minutter. Så jeg tror faktisk, vi kører tilbage på gården, og så stopper vi episoden her. Fordi så kan vi altid begynde at lave noget andet i næste episode. Det flugter sig i bakker, når pick-up'en hopper og... Jeg skal lige vende mig til, at jeg skal køre i den normale side af vejen igen. Det er fordi, jeg spiller Forza, det foregår i Australien, så der kommer selvfølgelig den modsatte side af vejen. Så det skal jeg lige have vendt mig til, det skal jeg ikke gøre. Ikke, det betyder det store her i. Jo, jeg kan selvfølgelig køre ind i ting. Det er ikke det fedeste. Jeg synes egentlig, jeg har altid tænkt den der med det første, man gør, når man kommer ind i sådan en let's play her, eller i hvert fald for mit vedkommende, der jeg kan altid godt sælge pick-up, men jeg har ikke noget brug til. Jeg synes satan raften, at den er praktisk, når man skal ud og klare missioner. Så gider jeg aldrig tage en traktor. Jeg gider for den sags skyld heller ikke at gå, så pick-up den er fandme smart, og den er også god til at transportere frontlæsseredskaber og sådan noget, fordi
i Farming 15 og sådan noget, der kunne du altid bare, jeg skal ind her, whoopsie, der kunne man altid bare, reset alle sine redskaber, når du, hvis du har købt en masse redskaber eller et eller andet, eller bare mere end én, et redskab, så kunne du altid bare reset det og få det op på gården. Her, der skal du rent faktisk ned og hente det. Og det er sådan lidt det, nu bliver man ligesom nødt til at tage en traktor og kunne hente det, så. Det er fedt nok, at man ikke bare kan gøre det. Så den der, den er egentlig praktisk nok til frontlæsredskaber. De gynger selvfølgelig lidt rundt, du kan ikke sætte dem fast og sådan noget. Det er så lige meget, men det klarer det godt. Nå, nu vil jeg i hvert fald sige tusind tak for den her episode, folkens. Håber I nytten, og håber I, men næste gang, når vi skal have havet nogle olierede igen ned og så nogle andre afgrøder. Så tusind tak for det med. Maddeko, signing off. Adieu.